Uidiv, Endet, Lit, Novokiliv, Go, jeg. Her. Velkommen til denne video. Ja, jeg ved ikke helt om det fungerede, men meningen var i hvert fald, at jeg skulle sige hej og velkommen til den her video. I dag der er sammen med Line, og vi skal lave en baglæns challenge, tror jeg det hedder. Ja, det kalder vi den i hvert fald. Ja, vi har 5 ord til hinanden, 5 svære og 5 nemme, som vi så skal sige baglæns, og så via Snapchats spol tilbage funktion, så kan vi så se om vi siger det er rigtigt. Jeg synes det ligner at kameraet er meget skævt. Det retter vi lige. Nå! Fik du skrevet nogle ord ned overhovedet? Ja, det gjorde jeg. Fedt. Masser. Fordi så vil Line starte med at give mig et ord. Okay. Og så skal jeg lige ind på Snapchat, fordi så skal man lige kunne spole baglæns. Ej, fuck man, Det bliver sygt dårligt til sådan noget her. Nå. Okay. Det første nemme ord, tænker jeg, at du har prøvet før, fordi det har alle gjort. Og det er dit navn, Alexander. Fuck, det har jeg ikke. Har du ikke? Nej. Nå. Fuck. Vi prøver lige. Det lød næsten mere rigtigt, når den ikke var baglæns. Fuck. Ej, det er altså også unfair, at du lige skal... Hvorfor har jeg ikke tænkt på det? Nå, jamen så kan jeg jo starte med Line. Jamen, det kan jeg nemt. Go. Enil. Lini. Lini. What? Ja, den er godkendt. Den er godkendt. Ja, 1 point til mig. Fuck noget lort, mand. Nå. Nå. Så har jeg dit andet ord. Ja. Banan. Banan. Nanab. Banan. Ja! Den er fin nok. Den er der fandme. Ja. Den er der. Den var der. Ja. Linas andet ord. Vi er stadig i den nemme kategori. Ja. Shit, det bliver svært. Og apropos nemme kategori, så er dit næste ord nemme. Nemme. Ja. Ømen. Nemme. Ej! Den var god. Den var der faktisk. Den var der. Okay, næste ord er emoji. Nej! Du skal passe på, du kommer ud af billedet, mand. Emoji. Nå, undskyld. Iome. Hemorrhoid. Hvorfor? Det lyder som om, vi siger hemorrhoider eller sådan noget, mand. Ej! Pis Der var ikke mand. rigtig point der. Ej, det var det godt nok ikke. Nej. Nå, Lines næste ord, det er... Hvorfor har jeg fundet på sådan nogle nemme til dig, mand? Jeg sad og kiggede ud af bilen og alt muligt, der fandt ud af dem. Ja, dit næste ord, det er bil. Fedt. What? Jeg var to. Lib. Ja, den fucker, men det er bil. Ja. Endnu et point til Line. Næste ord er sommer. Ærmos. Sommer. Ja, den var der altså. Ja. Den var der. Det er fordi, det er svært at lægge trykket rigtigt, Ja, fordi det er omvendt. Ja. Ja, dit næste ord, det er vand. Vand. Ja. Er du klar? Ja. Now. When. When. Vand. When. Ja, den er godkendt. Ja. Du sætter ikke så du den ind på skærmen der. Ja. Fuck, hvor griner. Ej, noget lort. Det kunne du godt have sagt, så jeg ikke havde lignet sådan en spasser. Nå. Næste ord er Føtex. Oh my god. Ekstøf. Ekstøf. Ja, den er okay. Den er okay. Man skal virkelig passe på det første bogstav, man siger. Ja. Fordi det er slutningen. Hvad? Ja, Føtex. Det siger han faktisk. Det er bare Snapchat, der er pisse dårligt til at fange det. Ja. Så tror jeg sgu da næsten, vi er så langt, at vi skal over til den svære kategori. Nej, jeg har faktisk en til. Ja. Den er pisse nem. Go. Tus. Tus. Ja. What? Okay. Sut. Plus. Dus. Plus. Den synes jeg faktisk er dårligt. Den får du ikke et point for, Line. Ej, hvad? Okay. Nå, så skal vi over den svære kategori. Line. Er du klar? Fuck, man. Det her er en virkelig svær en, tror jeg. Ej, du er en skank. Er du klar? Ja. Fødselsdag.
Gas eller støf? Fødselsdag. Ah, Ja, det er fint nok. den er fandme godkendt. Ja. Så kommer mit første svære over. Du. Barberskum. Hvad? Ja, den bliver sur. What? Barberskum. Kom. Go. Muksribab. Den var god! Det er mit filter, der gør det, tror jeg. Haha. Hvad? Line, hun er begyndt at træne. Wow. Ja! Godt gået. Fedt, lige et punkt til mig der. Line, hun er lige kommet til at slette sine noter, fordi hun har en knapper. Men jeg kan huske den ene, og det var den vigtigste. Okay, dit næste ord er... Kameramand. Fuck. Nammermak. Man. No. Fandme tæt på, mand. Ej. No. Nå, Line. Mit næste ord til dig, det er... Pølsevogn. Nogen. Vi skal lige filtre på. Shit, jeg blev bange, det var så fint. Nej, vent lidt. Nogen elsøb. Pløsselvågen. Pløsselvågen. Ej, det... Den går ikke. Surt. Nå, Pisser over dig. okay, du er klar. Ja. Dit næste ord er... Postkort. Torsk top. Du siger post, men du siger ikke kort. Hvorfor siger jeg post saut? Lykkehjulet. Lykkehjulet. Kan du bare sige lykkehjul? Nej, lykkehjulet. Lad nu være. Det er ikke sjovt. Bruger du din livlin? Ja. Og Lines livlin, det er, at man må skrive ordet på et stykke papir. Og dem har vi haft 2 af. Og jeg har brugt min. 3. Stop. Okay, jeg er klar. 2 sek. Okay. Til Louis-Hekyl. Lykkehævlist. Det er lidt svensk, ikke? Men, det var i hvert fald alt for den her baglandschallenge. Det var ret så fucking forvirrende. Ja. Min hjerne, den har det ikke så godt lige nu. Det havde den ikke i forvejen, men nu har den det endnu værre. Tak for det, Line. Det var sødt af dig. Nå. Hvis I godt kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like. Eventuelt skrive i kommentarerne, hvad vi skal lave i næste video. Ja. Og så vil jeg blive super glad for, hvis I gad at abonnere på kanalen. Og så kan I selvfølgelig følge os på Facebook, Snapchat og Instagram, hvis I har lyst til det. Det er der links til i beskrivelsen. Ha' det godt, og så håber jeg, vi ses i næste video. Det